Børglum Kloster er ejet af familien Rotbøl. Det var her i julekalenderen Ludvig og Julemanden blev optaget i 2011. Rekvisitterne kan stadig ses i hestestallen, hvor også Julemandens værksted kan ses. I hovedbygningen kan man se Børglum Klosters historie gennem tiderne, samt en udstilling om H.C. Andersen, der i 1859 besøgte klosteret. Digteren boede her i 14 dage. I den røde stald er der legetøjsmuseum og Anna Maria Helgers kjoler, som hun har optrådt i gennem tiderne. Børglum var kongsgård fra ca. år 800 til 1100. Det vides, at Knud den Hellige opholdt sig her i 1086, da de nordjyske bønder gjorde oprør mod ham og senere drev ham ned gennem Jylland og over til Fyn, hvor han blev dræbt i Odense Domkirke. Vi ved ikke med sikkerhed, hvornår det første egentlige kloster blev oprettet på Børglum. Men allerede kort efter 1060, da bispesædet blev oprettet, må vi gå ud fra, at der i hvert fald har været et klosterlignende samfund tilknyttet bispesædet. På foranledning af ærkebiskop Eskil var det den magtfulde Præmonstratenserorden, der etablerede sig på Børglum fra midt i 1100-tallet, og Børglum blev ordens hovedsæde for dens kloster i Danmark, Norge og Sverige. Fra en samling breve fra middelalderen får vi at vide, at Børglum Kloster har fået en guldkrone besat med juveler fra dronning Margrethe den første. Ved reformationens indførsel i Danmark i 1536 blev klosteret overtaget af kongen. Den sidste katolske biskop, Stygge Krumpen, ville ikke bøje sig for kongen og blev fængslet. Før Børglum Kloster i 1669 blev solgt til privat eje, var en stor del af fæstegårdene blevet solgt fra. Af de 1555 tønder hartgården, som efter matriklen i 1664 hørte til godset, var der kun 798, der overgik til Peter Ritz. I 1835 kom Børglum Kloster i familien Rotbøls eje. Slægten kom oprindeligt fra hovedgården Rotbøl, Løjbjerg Sogn i Thy, der sidst i 1600-tallet blev ødelagt af sandflugten. Det har siden været denne slægt, der har opfostret godsejere til Børglum Kloster. Da loven om afvikling af fæstegods kom i 1861, blev der lavet en fortegnelse over de fæstepligtige gårde, der stadig hørte under Børglum Kloster. Da Rotbøl forinden havde solgt ca. 400 tønder hartgården af fæstegodset, var der nu kun 81 gårde med en samlet hartgård på 265 tønder tilbage. I en alder af 23 år overtog Hans Henning Rotbøl i 1984 Børglum Kloster. 2 år efter blev han gift med Anne Fuglede Jørgensen. Parret driver godsets 437 hektar jord som almindeligt landbrug. Derudover har familien Rotbøl 3.000 kvadratmeter udstillingslokaler med historiske og kunstneriske udstillinger.